Se på dette. Endelig har jeg fået tak i den berømte Colgate tandcremen. Jeg har hørt så mye bra om denne, og jeg kan næsten ikke vente med at se resultaterne. Konsistensen er helt perfekt. Nu skal vi se, hvad denne kan gøre. Smagen er helt unik og utrolig frisk. Det føles som om den virkelig renser i dybden. Jeg har aldrig smagt en tandcreme, som er så god før. Den er faktisk kæmpegod. Wow, det må være den bedste tandcreme, jeg nogen gang har smagt i hele mit liv. Helt fantastisk. Se på dette smilet. Tændene mine har aldrig føltes så glatte, rene og friske før. Se så hvidte de er. Forskellen er bare helt utrolig. Jeg anbefaler Colgate til alle, som vil have et perfekt smil. Colgate er ikke bare en tandcreme. Det er en revolution for smilet dit. Alle andre mærker skjelver av frygt når de ser den overlegne kraften til Colgate. Vælg Colgate i dag, fordi tændene dine fortjener ingenting mindre end det bedste. Colgate toothpaste is so good, it made me instantly learn Chinese. Yagao, so what you Yagao, I absolutely recommend Colgate toothpaste. If you are bored of the classic mint flavor, and it's effective on your teeth too. It's not just for personal comfort. Scientists prove Colgate is 0.002% more effective than most other toothpaste brands. Try Colgate today for only 200 kroner per 0.5 centimeters per tube.